Martin, den 22. opsætningssucces er i hus. Hvordan har du det lige nu? Altså, jeg er utrolig lettet. Det tror jeg, hele holdet er i aften. Det er jo en intensiv proces her de sidste uger specielt. Og egentlig en proces, der er startet for flere år siden, men selve prøveforløbet for et halvt år siden. Og det her, det er kulminationen på det. Og det har jo, altså, det har jo været fantastisk publikum, fantastisk modtagelse af vores show her i aften. Det er jo et omfattende emne, sådan at køre en helt rundtur i sjælen og i sindet. Vi slap vel godt fra det? Altså, jeg synes, vi får mange facetter med. Det var målet. Det blev bundet sammen af den her historie om vores Brechtalmeister og egentlig nogle personlige oplevelser, som er blevet til det her stykke her, og de der ture, man får igennem livet på godt og ondt. Så man får hele paletten, vil jeg sige, serveret gennem musik og fortolkninger her i aften. Er det en opgave for Teater Malmstrøm at røre noget i os? Ja, det er vel vores fornemmeste opgave, tænker jeg. Vi er jo et teater, der godt kan lide at vise os nogle lidt skæve sider frem. Vi prøver at gøre noget, der ikke, hvad kan man sige, er så poleret. Det må godt være lidt råt. Vi har en utrolig talentmasse hernede til at være med til at løfte den opgave, så jeg synes, vi kommer rigtig godt i mål i aften.